keep it going. Jump this party. Hej, nu går jeg lige klar herhen. Og hvad er det, vi skal i dag? Vi skal til Karlvej. Jeg sidder her og gør sig klar. Zoomer du på mig lige nu? Måske. Outfit check. Og jeg har en blæser på. Så den her trøje på, så har jeg Norddal på. Hvad har du på? Ja, den samme. I en anden farve. Jakke og Norddal. Yes. Nu er vi altså på vej til Karlvej koncert. Karling. Yeah. Fedt, mand. Der sidder vi og slapper af, og vi venter lige bare på, at Karl han kommer. Så det der sker nu, jeg vandt limbo, så nu skal jeg op på scenen med Karl. Ja! Jeg har vundet, og jeg er så stolt af hele mit hjerte. Jeg er så god. Karlvej er tilbage! Den går til mine wannabes! Du kender jalousi, du gør det kun at blive bare en payback, kun sultan. Ligesom mig, du wannabe. Mine wannabes! Ligesom mig, du wannabe. Piger, viser hovedet af Superstar. Hej vloggen. Jeg ser det. Hvad så? Vi har lige haft koncert. Var det ikke sjovt? Jo, mega sjovt. Ah, Karl and Kate. Let's go. Hits me one of these. Ja. Så, nu er vi færdige. Vi har hørt Karl, og det er rigtig ærligt. Det var super fedt. Så vi vil bare hjem.